Ja, inshallah. Vi er alle sammen brødre, inshallah, alhamdulillah. Hvis vi kigger alle sammen på hinanden, en fra Afghanistan, en fra Indonesien, en fra Egypten, alle nationaliteter. De kun la ilaha illallah, de har samlet os her i masjid. Og det er den store sætning, det skal være i vores hjerte, hver at vi går ud fra vores mund. Så vi skal praktisere la ilaha illallah. Og alhamdulillah, der var en stor imam Rashid, han har været et stykke tid mere, inshallah, han skal fortsætte i torsdag. Men det vigtigste ting, at det skal alle sammen være sammen, som vi kan sige nu. Wallahi, det er en stor ting, og en stor ni'ma, som jeg har sagt fra Allah subhanahu wa ta'ala, at vi har et sted nu, som vi beder til Allah subhanahu wa ta'ala. Vi alle sammen, vi har været spredt i alle steder, og måske vi har været en rigtig integration med ganske. Det er godt, at man skal være i den samfundet, men det bedste måde, at vi skal ikke miste vores trone, vores islam, det er den vigtigste, fordi vi skal tænke nu i vores børn. Hvis i dag kommer med dine børn her til moskeen, alhamdulillah rabbil alamin, så på den måde dine børn, han kan sige dig, at du beder. Du på den måde, at han samler, han møder med andre muslimer, alle sammen de siger la ilaha illallah. Så om fremtiden, når han vosker, han bliver opvasker her om fremtiden, så han får en stor hjælp for at blive rigtig alhamdulillah muslim. Det skal være alle sammen duat, kald andre til islam. Vi skal tænke os, hvis en kender nogle andre kammerater, som han kommer ikke til moskeen. Vi skal prøve at besøge ham, invitere ham til moskeen. Vi skal have en god gruppe, som vi kender hinanden. Jeg kender ikke jer, men I kender hinanden. Det er den bedste af jer, som han kan læse Koran, der skal være imam for jer. Samle nogle grupper med jer, og besøge nogle andre muslimer. Vi skal hele den by, alle muslimer, inshallah, vi skal tænke på det, vi skal komme hertil. Med vores venner, med vores børn, med alle sammen, inshallah. Jo mere vi kommer til moskeen, vi bliver stærke troende. Hvis du alene, som vi har en hadith, profet sallallahu alaihi wasallam siger, Majtama'a qawmun, hvis der er nogle mennesker på et sted, som de har ikke en moskeen, eller de bliver ikke samlet til en bøn, så shaitan, han kommer til alle sammen. Så den største fjende for os, shaitan, først. Og så anden fjende, miljø. Fordi I kan sige miljø, der er ikke nogen, der tænker på Allah subhanahu wa ta'ala, eller på tawhid, eller på la ilaha illallah. Der er ikke nogen. De alle sammen leder efter deres lyst. Men alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala har givet dem din, la ilaha illallah. Så vi skal holde den islam på en stærkste måde, inshallah. Sådan vi skal være, inshallah. Så vi skal være i vores miljø, vi skal være la ilaha illallah i den moské, inshallah. Dem som de væk, så vi tænker på dem, at for dem vi skal besøge dem og invitere dem til masjid, inshallah. Laver masser, halaq, læs Koran med hinanden, laver qiyam layl med hinanden, laver dua, inshallah. Så Allah subhanahu wa ta'ala han hjælper. Det skal være som jeg har sagt, inshallah. Vi skal selvfølgelig besøge jer en gang imellem. Vi har nogle andre brødre, inshallah. En unge brødre, de kommer også og besøger jer. Og de holder foredrag for jer, inshallah. Vi skal nok lægge en plan med vores brødre i Aalborg og Khana Abu Rabi', inshallah. Det er meget vigtigt, inshallah. Det skal være, inshallah, som vi har set. Alhamdulillah, det er sådan er islam. Så inshallah, vi skal, det er min nasihat for alle sammen. At vi skal være med hinanden. Vi skal ikke miste masjid nu. I dag, vi har en moské. Så der er ikke nogen, der har ret, eller han kan sige, at hvor skal jeg hen? Nej. Din tid, du kan bruge den i moské. Du kan give. Det er alt sammen, du kan give noget. Du har en børn, han sidder med ham, han lærer ham Koran. Al-Fatiha, hvis du lærer ham, underviser ham. En bogstav fra Koran, du får masser på det. Et Hassan. Hassan er gange 10, så du får masser på det. Og i dag og dag, inshallah, der er masser af profeter i dag og dag, der er ikke nogen, der kommer med dem. Prøv tænk, at hvis du går til Allah subhanahu wa ta'ala i dag og dag, og du har 2 eller 3 personer, som de bliver muslimer, konvertitter.
يعني vi skal tænke først på hinanden, på vores brødre. Så efter det, vi tænker på andre også, som vi kalder dem til islam, inshallah. Næste gang, vi ved ikke, om han har hentet nogle brochurer eller nogle bøger om islam. Næste gang, inshallah, vi besøger jer med andre også imamer og andre brødre. Og så vi henter nogle bøger og så brochurer om islam, inshallah. Vi håber, at Allah subhanahu wa ta'ala hjælper os med at islam bliver hele verden. بارك الله فيكم. محمد الرحمة تحب تحكي لك كمان كلمة؟ تعال